Du har startet videoen vedrørende menuer i Windows-programmer. Og kan du ikke se videoen på hele skærmen, så vil du stadigvæk nå at klikke på den her knap, som du kan finde cirka midt på skærmen. Så vil du se videoen i fuld størrelse. Det ser lidt bedre ud. Men vi skal se på nogle af menulinjer og menuer fra forskellige programmer. Og vi starter med at se på en menu fra et regnearksprogram, som ser sådan her ud. Jeg har klippet den ud og lagt den ind her, men vi kan nu se, hvordan den ser ud i virkeligheden. Ved at starte et regnearksprogram Excel her, og menulinjen ligger altid heroppe for oven som standard, heroppe for oven i programvinduet. Og den ser sådan her ud i et regnearksprogram, men mange af punkterne vil være at genfinde, uanset hvilket program det er, så hedder de det samme. Jeg prøver at lukke den her igen, og så kan vi prøve at tage menuen fra Outlook, ikke Outlook Express, men Outlook. Den ser sådan her ud, men hvordan ser den ud i virkeligheden? Vi går ind og starter programmet her. Og så kommer Outlook frem i det her tilfælde som et gendannet vindue. Og så er det jo i toppen af det vindue, at jeg skal finde menuen heroppe. Ikke den menu, der ligger heroppe. Det er vedrørende et andet program. Så menuen vedrørende Outlook, det er den, der findes her. Jeg lukker for Outlook igen. Og så er vi tilbage, og så skal vi se på et eksempel fra Word, tekstbehandlingsprogram. Jeg har klippet den ud og lagt den her, men nu ser vi og bruger det som et eksempel på, hvordan man betjener menuerne. Sådan. Igen, den ligger heroppe i toppen af programmet. Sådan. Menuer kan betjenes med musen eller tastaturet. Og lad os starte med at vise, hvordan det foregår med musen. Det er det, jeg har gjort indtil nu. Nemlig, jeg peger på et punkt op i menuen. Det punkt, jeg gerne vil have fat i. Og så klikker jeg på det punkt ved at trykke på den venstre musknap. Sådan. Så kommer menuen ned. Var det nu ikke den menu, men menuen ved siden af, så vil den også være rullet ned med det samme. Bare det, jeg går hen og peger på den. Fordi de engang har været lukket ned med et klik. Sådan. Men ellers, hvis man får fat i den rigtige menu, så kan man køre ned med musen og bare pege. Og så kan man vælge et punkt ved at klikke på det med den venstre musknap. Sådan. I det her tilfælde bad jeg så om at få lukket et nyt eller et dokument op. Men det er nu lige meget, altså det er bare det at vælge. Så jeg lukker det her igen. Altså pege og pege og pege og klikke og pege og klikke. Så kommer man frem til det, som man gerne vil have fat i. Man skal selvfølgelig vide, hvad det er, man vil have fat i. Men det er ligesom en anden historie. Det her, det går kun på, hvordan man vælger. For eksempel hen i formater, skrifttype, så kan jeg vælge skrifttyper her. Eller under tabel, gitterlinjer, der kan jeg tænde for nogle gitterlinjer i en tabel. Her kan vi vælge og gå ind og se, hvilken version af programmet der jeg har. Sådan. Altså pege og klikke med den venstre, pege og klikke med den venstre. Sådan betjener man menuer med musen. Skal du bruge tastaturet? Skal du bruge en speciel knap på tastaturet, der hedder Alt. Og den findes til venstre for mellemrumstangenten, den lange knap helt nede i bunden af tastaturet. Til venstre for den er der en knap, der hedder Alt. Den bruger man sammen med understregede bogstaver, som man ser sig frem til på skærmen. Og nu bruger jeg musen til at pege med.
Hvis du ser på filmenuen, så er der for eksempel et understreget F. Redigermenu, der er et understreget R. Og så videre derhen af. Der er altid et understreget bogstav. Nogle gange kan det være lidt svære at se, hvis det er meget smalle bogstaver, de er. Der er understreget for eksempel et T, eller et I, eller et J, eller et L. De er meget smalle bogstaverne. Så derfor vil understregningen også være meget svær at se. Men den er der. Og lad os nu sige, at jeg vil have fat i filmenuen. Den har altså et understreget F. Så skal jeg trykke på min Alt-knap og holde den nede hele tiden. Tryk på Alt-knappen, hold den nede. Og så trykker jeg kortvarigt på det understregede bogstav, i det her tilfælde et F. Så kommer menuen frem. Jeg holder stadigvæk min Alt-knap nede. Og så ser jeg mig frem til, hvad det ellers er, jeg vil have fat i nu. Det var for eksempel åben, vi vil have fat i. Den har et understreget B. Og så trykker jeg, jeg har stadigvæk Alt-knappen trykket ned. Så trykker jeg kortvarigt på et B. Sådan. Så er jeg frem her. Altså, Alt-knappen holdes ned, og så kigger man sig frem efter understregede bogstaver. Hvis jeg vil hen og vælge skrifttyper, så skal jeg kunne huske, at den ligger under formatermenuen. Og formater, den har et understreget T, så jeg siger Alt og T, sådan. Og så skrifttype, den har et understreget S, trykker jeg på et S, kortvarigt. Og under hele det her forløb har jeg haft min Alt-knap trykket ned hele tiden. Først nu slipper jeg Alt-knap. Sådan. Jeg lukker det her igen. Og så kan vi gå ind. Nu vil jeg have fat i hjælp for at finde ud af, hvilken version er det af mit Word-program, jeg har. Hjælp har et understreget H, så jeg trykker Alt-knappen ned, holder den nede, og kortvarigt på et H, sådan, så kommer den frem. Og så er det det sidste punkt i menuen hernede. Den hedder Om Microsoft Word. Den har et understreget O. Jeg holder stadigvæk min Alt-knap nede. Og så trykker jeg kortvarigt på et O. Sådan. Så får jeg den frem. Kommer jeg nu til, mens jeg har en menu fremme, og slippe Alt-knap, så bliver menuen stående. Og så behøver man egentlig ikke at trykke på Alt mere. Så kan du stadigvæk vælge de understregede bogstaver. Vi bare trykke på dem. Hvis det for eksempel igen er åben, jeg vil, så har den et B, som er understreget. Og nu trykker nu var jeg så kommet til at slippe min Alt-knap, så nu kan jeg bare trykke på et B, så kommer jeg ind til det der åben. Nu kan jeg komme til igen og slippe min Alt-knap. Hvis så du har ligesom fået ind under huden, at nu skal jeg huske at trykke på Alt og B. Så i det øjeblik, du trykker på Alt, så lukker menuen igen. Så det kan virke lidt forvirrende. Derfor, når du skal bruge menuerne, så tryk på Alt-knappen og hold den nede, til du er kommet frem til det, du gerne vil. Altså, Alt holdes nede, kortvarigt på et F, og et B for at åbne, sådan, så er vi kommet frem til det, vi gerne vil, og så slipper man Alt-knap. Hvis man sådan slipper og trykker på Alt-knappen ind imellem der, så vil menuerne forsvinde, og det virker noget forvirrende. Men altså, er man klar over, hvad der er, der sker, så kan man stadigvæk arbejde videre med det. Men altså, betjening af menuerne ved hjælp af tastaturet, de foregår ved Alt-knappen, som holdes nede, mens man trykker på de understregede bogstaver. Så kan man flytte menuerne også. Det er ikke så tit, man har brug for det, men der er nogen, der gerne vil flytte lidt rundt på dem. Og det har menuerne. Det er ikke i alle programmer, men i de mange programmer har de et lille håndtag i form af sådan tre eller fire prikker herude, eller en streg. Og når man kører hen med musen, de kan kun flyttes ved hjælp af musen. Kører man hen med musen og holder musen stille lige omkring de der prikker, så kommer der sådan nogle sjove symboler. Og så kan man trække menulinjen rundt ved hjælp
af musen. Man trykker på den venstre og holder den nede, og så kan man flytte menuen. For eksempel herind på midten, eller ned i bunden, så ligger den der. Eller over i siden, eller over i den anden side. Ved menulinjer er det nu ikke særlig praktisk at gøre det, så derfor vil de fleste nok have dem liggende heroppe foroven. Det var sådan set det omkring menulinjer.